Hej, jeg hedder Daniel, og jeg læser en kandidatgrad i energi på Aalborg Universitet. En af de grunde til, at jeg læser det, som jeg gør i dag, er, at jeg som barn rendte ind i nogle ting, som jeg ikke helt kunne forstå. For eksempel så gav det aldrig mening for mig, hvorfor selen i bilen var så meget varmere end resten af bilen på en sommerdag. Og de her ting gav mig lyst til at lære mere om verden omkring mig. Og det er lige præcis det, som mit oplæg handler om. Helt konkret, så skal vi dykke ned i, hvorfor nogle ting føles varmere end andre, hvorfor man som barn synes, at man snurrede hurtigere rundt, når man trak sig indad på en karusel, og hvorfor det er så absolut op ad bakke at cykle imod det. Formålet er at få en generel forståelse for de her fænomener. Eleverne kommer til at lave nogle eksperimenter, så de kan mærke nogle af de her ting på egen krop. Herefter så dykker vi ned i matematikken, for man kan lære meget mere ud fra en enkelt formel, end de fleste går og tror. Når oplægget er færdigt, så skal eleverne regne på nogle opgaver i det emne, som vækker mest interesse i klassen. Der vil selvfølgelig også være tid til mere generelle spørgsmål, såsom hvad energiuddannelsen handler om, eller hvordan det er at læse på Aalborg Universitet.